Så er det Martins tur igen. Fik sgu lige lidt luft i sidste heat, hvor de stod lige 21-21 inden i foregående heat, og så har de lige kørt nu her, hvor de fik en 5 meter, så nu fører de 26-22. Så det er klasse. Så nu er Martin klar til lige at udbygge den føring. Kom nu. God råd fra holdkammeraten. Kom så. Og det er ja, som I måske kan høre. Og som I måske kan høre, så er det heat nummer 9. Og der kører, skal jeg lige finde ud af, hvem der kører. Det er jo selvfølgelig Martin, og han kører i blå. Og det er bane 3. Han kører sammen med markeren Jonas Jeppesen, som er på bane 1. Og de kører mod Kenneth Hansen og Mikkel Mikkelsen fra selvfølgelig Slangrup. Så hold øje med selvfølgelig blå og rød. Kom så. Og hvis I lige fulgte med helt fra start her, Vibeke, hun siger, go Martin. Det er fandme rigtigt. Han fik lige godt råd her, Martin, lige inden han skulle til at køre ud. Det er garanteret noget med baneforholdene, må det ikke. Så lad os håbe, han nailer den. De har justeret lidt mere på koblingen, ved jeg. Han kom lidt skidt fra start de 2 første heat, og han er ellers kendt som en hurtig starter. Nu skal det fandme være. Kom så. Og hvis jeg bander lidt meget, så er det simpelthen bare ren excitement. Det er høj klasse at være til Speedway igen, det kan jeg love jer. Sæsonstarten. Det er lækkert. Jeg håber at se jer rigtig mange af jer herude. Vi er klar. Bedre start fra Martin den her gang. Holsted ligger 2 og 3'er. Kom så. Sådan. Status quo på 1-2. Omgang 2. Kom her. Det er okay, hvis vi kører en 3-3'er hjem her, så beholder vi føringen på de 4 point. Det er okay. Sidste sving, det bliver en 3-3'er. 3-3'er. Og det betyder, at vi stadigvæk er foran med de 4 point. Så status her ved pausen er 3-1-taller for Martin. Det tror jeg sgu ikke, han er tilfreds med. Men det aller vigtigste er jo, at Holsted er foran. Men det er jo også noget med personlige ambitioner. Lad os prøve at gå ind og se, hvad han siger til det. Nu her så er der sådan en stor pause, og Martin skal køre første heat efter pausen. Så vi tager os lige en speedway-pøls. Det er jo også noget, det I går glip af herude. Det er en speedway-pøls. Så lad os skynde at se. Ja. Så er der action på drengen. Og vi er en holdleder, der godt lige vil hen og snakke lidt med Martin. Igen. Sådan.
Jeg vil sige det sådan, som ny mand i ryttergården, så er jeg har altid godt vidst, at Speedway var en individuel sport. Men jeg er super positiv og overrasket over det sammenhold, der er. Selvfølgelig skal der være sammenhold, det skal man ikke køre holdsport. Men der er fandme rygklap og skulderklap hele vejen rundt derude, og det er mega fedt at se. Det er ikke den der individuelle mig sport, synes jeg ikke, sådan som jeg ser det. Der er sammenhold, og der er knald på, og der er teamwork. Det der så sker nu, det er, at der er en stor pause, og så bliver der lukket af her om bagved, og jeg tror, der er nogen, der kan komme og kigge eller et eller andet. Men ikke mindst så er der i hvert fald taktikmøde, og ja, der er ikke så meget mere at sige, men stemningen er rigtig hyggelig herude, som den plejer at være. Det er den sgu altid på når man er til Speedway, synes jeg. Så er der hygge, og der er Speedway-pølser, ikke mindst. Som sagt, der kender Speedway, ved, at her i den store pause, der skal man have sig en bajer og en Speedway-pølse. Og de er altså noget sjovere end den til fodbold. Fodbold, det er bare sådan en kedelig medister, eller kedelige griller. Herude der er det nemlig medisterpølser, og de har fået lov at ligge rigtig godt på grillen. Så det er ikke kun metanolen herude, det er også de her kære Speedway-pølser. Så ja, med de hårdt arbejdende mekanikere i baggrunden, der giver gas, vil jeg sige på gensyn til næste heat, hvor Martin skal køre. Han skal køre heatet lige efter pausen her. Holsted fører med 4 point. Den her video bliver lagt på siden på Martins MSH, så se den. Så kan I få en lille følelse af, hvordan det er at være til Speedway på en onsdag aften i Holsted. Vi ses om lidt.